Der var uendelig grund til at være her. Der var oplevelser, jeg gerne ville opleve. Men alligevel var det svært at holde mig selv kørende. Jeg følte mig kvalt. Magtesløs. Træt af at leve i den her skal af en krop. Jeg kunne ikke engang græde. Jeg var virkelig udmattet. Adlyd, og du modtager kærlighed. Observer, og du kan undgå at blive straffet og slået. Nasuk. Naja, hvor skal du hen? Ikke nogen sted højere. Du skal skynde mig, okay? Subhanallah, hvad højt der kan? Hvad mener du, høj mand er raven? Men hvad vil folk sige, når de ser det sådan? Eller skift. Jeg længes efter din omsorg, opmærksomhed og accept. Jeg vil ønske, du kunne have haft tålmodighed med mig. Behandlet mig med forståelse. At din kærlighed ikke var betinget. Uanset hvor meget jeg prøvede, var folk ligeglade. Prøvede på at se gladere ud. Se smukkere ud. Måske var der nogen, der så, at jeg prøvede. Men jeg er nået til det punkt, hvor jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Og det er det vigtigste. Det var en konstant kamp. Dag ind og dag ud. Nej, I gotta do something. Du skal jo rykke til siden også. Skal jeg så til siden? Ja. Okay. Jeg må ikke gå tilbage. Det kan du også godt. Er du mig utro eller sådan noget? Hvornår har jeg nogensinde været der utro? Bevis det nu. Nej, for fanden. Prøv at høre. Det er det, der er problemet med dig, mand. Du står og overreagerer på den måde. Du er så fucking shady. Jeg er sgu da Du ikke er shady. så fucking shady. Jeg er slet ikke shady Jo, over. Nej. du slider mig også så meget. Det her, du har gang i lige nu. Nej, nu stopper du. Kampen har ændret mig fundamentalt. Og jeg endte altid i sidste ende med at være taberen. Ynkeligt. Jeg ved det. En tabt kamp på forhånd er ikke værd at kæmpe for. Skuffelsen er nok. Der er en risiko ved at dele sine dybeste tanker. Jeg synes, vi skal overveje Italien. Hvem man er inderst inde. Sammy, har du noget at sige til det i forhold til det? Hvad? Har du noget at sige i forhold til det? Rejsen. Ja, jeg synes, vi gør det. Jeg synes, 100%. Præcis, jeg skal bare slutte op. At risikere at se forargelsen, frygten og medlidenheden i øjnene på dem, man elsker, er ikke en chance, jeg er villig til at tage. Skal du have noget mere på din tallerken, skat? Nej, tak. Jeg synes ikke, du spiser så meget. Ja, jeg synes, du skulle spise lidt til mig. Stop! Jeg vil ikke være en byrde.
Jeg er nået til det punkt i min sorg, hvor det er okay. Jeg accepterer det. Livet er ligesom en fest. Der er hygge, venner, musik og dans. Men jeg vil hellere hjem i seng. Undskyld. Tilgiv mig.